Havet, der husker. Havet omkring Danmark er fyldt med liv. Et rum i konstant bevægelse. Men under overfladen mærkes presset. Nogle fisk er blevet færre. Torsken, engang almindelig, er nu næsten forsvundet flere steder. For meget fangst, for lidt ilt, for meget støj, for menneskespor. Andre fisk klarer sig bedre. Makrellen bevæger sig hurtigt, men også den påvirkes, når havet bliver varmere og strømmene og vandringerne ændrer retning. Når fiskene flytter sig, rokker det balancen i det store kredsløb. Danmark har valgt rødspætten som nationalfisk. En flad fisk tæt på bunden. Et symbol på vores lange forhold til havet og på ansvaret for det liv, der lever der, hvor vi sjældent ser. Samtidig viser havet tegn på håb. Delfiner, tun og flere sæler er igen blevet set i det danske farvande. Et stille tegn på, at noget stadig kan vende tilbage. Men havbunden bærer også på tyngde. Fedtemøger og dødt plantemateriale lægger sig som et tæppe over sand og sten. Det lukker ilten ude og kvæler muslinger, orme og ålegræssets rødder. Når bunden mister liv, mærker hele havet det. At hjælpe havet begynder i det små. At vælge med omtanke, at mindske forurening, at lære havet at kende. I fællesskaber, hvor man høster skånsomt og lytter til det, der lever under overfladen. Små valg, der sammen kan give havet mere plads til at bevæge sig frit igen.